Halløj Taler. Det er blevet fredag, det er den 4. oktober. Vi laver lige en lynvlog på et nyt kamera, som ikke er mit, som er mit arbejdskamera. Der sidder lige sådan en mikrofon her. Det er sådan et Osmo DJI-ting, som skal bruges ud på arbejde. Så lavede jeg lige et test, om det virkede. Om man kunne filme noget med det, om det så ordentligt ud, fordi jeg skulle ud og lave noget lys sammen med Kasper Berg. Noget børn, de skulle med en kunstner. Og så tænkte jeg, at det var godt lige at teste det, når vi skal derud, og der er mørkt, og der er noget røg og sådan ting. Så kan vi se, hvad det her kamera, det kan jo. Men lige nu, der er jeg lige på vej ind på vores lager, fordi jeg skal lige hente nogle stumper, som jeg glemte at få med. Kasper er nemlig deroppe. Jeg er lige for fri for arbejde, så vi ser, hvad det bliver til det her. Så er vi sgu klar til at gå. Der er lige røget lidt sager bag i bilen. Et stativ, eller to stativer, 2 baseplate og sådan noget. Så et lille bagtæppesystem, som egentlig ikke er noget, vi skal bruge. Det er bare lige noget ekstra, som jeg har købt, som vi skal teste. Det der med at teste, det kan vi godt lide. At prøve ting. Prøve noget nyt. Prøve det, de andre ikke har. Så vi skal lige teste forskellige ting. Og så har jeg lige pakket nogle kabler til at koble nogle tops sammen. Og hvad fanden var det med? Nogle strips. Det er ikke det, jeg skal bruge dem til. Og på handsker. Det kan lave lidt. Så nu går jeg turen til Aarhus. Så ser vi, hvor langt jeg nåede, hvor meget jeg skal lave. Og så kan de se alle sammen, at jeg trykker på læg på nu, for jeg ikke har tid til at snakke mere. Jamen, det er så fint. Kan du have det godt? Moin, det gør vi. Moin. Hej du. Hej. Det var lige Christian Drastrup. Han har nemlig kamera i noget af samme mærkestil. Så skulle jeg lige have noget fifs. Men nu er jeg kommet til Aarhus og smider ud med det hele her. Så kan jeg klokke. Ses. Hej. I'm vlogger. Nu ser jeg hvor meget jeg egentlig fik filmet til den fest her. Det er jo nogle gange sådan lige, man glemmer at filme, og man glemmer at snakke. Og der skulle ske noget, og det skulle gå stærkt. Vi skulle helt til at spille, og vi skulle teste nogle anlæg. Og jeg skulle teste det her kamera, om det kunne filme, når der er mørkt. Men vi havde besøg af Frederik fra ADHD, som vi så. Fed optræden. Og jeg synes faktisk, det blev fed setup, vi lavede. Med en god blanding af lamper. Så nu er vi på vej på lageret. Hvis du kan se en par forlygter i baggrunden, så er det Kasper Berg, der kører bagved hans bil med trailer efter. Så nu skulle vi op og tømme traileren for grej. Og det er jo meget, vi ellers skal tømme. Klokken den er 2 om natten. Og det tog lige 2 timer at pakke hele sammen. Det tager lidt lang tid, når der er mange kabler og forskellige måder, tingene er sat på. Noget hænger i trods, og noget står på stativer, og nogle
noget trods, der skilles af, og nogle basebits skal tages af, og ja, der går tid med det, og kabler bliver rullet sammen pænt, så det er klar igen, så det ikke er forfra, når kommer hjem på lager. Så nu kører vi på lager, og får tømt, og så er det bare hjem i putkassen. Puha, så rundet klokken 02:50, og jeg landede hjemme. Vi har tømt traileren, og så tømmer vi bilen i morgen. Det er sgu hårdt af Popstar. Tak fordi I kiggede med.